med din rolle som kajakinstruktør, så bidrager du sikkert allerede til at være med til at uddanne klubbens kajakroer. Og det er jo en del af det at drive en klub, det er, at man har forskellige ansvarsposter. Så allerede nu kan det være en god idé at prøve at præsentere nogle af de her ansvarsposter for sæsonens begynder. Klubben har måske et materialeudvalg, et udvalg, der står for planlægning af aktiviteter, et udvalg, der står for fester, eller for vedligehold af bygninger, eller for klubbens online-del, websider osv. Prøv at fortælle sæsonens begynder, hvor mange muligheder der er for at bidrage og engagere sig i klubbens drift og i klubbens fællesskab. Inviter dem indenfor. Det behøver ikke at betyde, at de skal sidde på en bestyrelsespost, bare fordi, at de godt vil bidrage. Der er mange måder at bidrage på. Og det kan være det her, at du kan så et lille frø på, om der er nogen af sæsonens begyndere, der kunne tænke sig at starte op til en instruktøruddannelse næste sæson. Så det her med at invitere sæsonens begyndere ind i fællesskabet omkring klubbens drift, kan være en mulighed for at skabe et engagement, der holder dem tættere knyttet til klubben og sikrer, at de selvfølgelig starter godt op næste forår.